Hotel India. Hvis du taxi lige forbi taxivejen der, så kan jeg køre ud af backtrack. Lige. Hotel India. Det er fint ud det der, og Hotel India, du var på jorden 16 minutter over. Jorden 16, også på Hotel India. Og Herning fra Alpha Delta, intention of flights, må gerne spørge Carl, om jeg kan få lov at sige direkte til jer, men det gør jeg med det samme, tak Alpha Delta. Det eneste trafik af en motorsvævefly, han er omkring boarding. Han kommer snart på vores frekvens, og Carp, de siger approved, at du kan lave en lodret stigning, og selvfølgelig så hurtigt du kan få snakke med den, må du gerne tale med den på 120 425. Ja, men jeg skifter til 20425, men jeg vil bare gerne have, at der ikke var nogen begrænsning på mit climb her, så jeg skal nok skifte til dem og snakke med dem så snart jeg kan. Det er som en plan. Herning har du også for Zulus her. Zulus her, Herning, kom. Ja, Carl siger, du har noget trafik, du skal have afviklet. Vi er på vej tilbage fra Silkeborg til Herning, ligger 1 mil nordøst for boarding i øjeblikket med kurs direkte mod Herning. Zulus her, det er noteret. Vi har en experimental fly, som starter nu på bane 27, og han laver en meget skarp, kraftig stigning direkte lodret op. Så det er det, du skal have øje på. Ja, det er den der lille blå. Du røder den her gang. Den har skiftet farve, så. Bare køb din til. Det er forstået. Og Alpha Delta starter, det bliver noget mere bare sådan en stor venstre spiral op i kogen overhead. Det er forstået, tak. Og Alpha Delta starter. Det var det også for Zulus her. Hvilken baner er du i brug nu? Zulus her flyet den. Klar på Bøsesart, Yankee Victor Alpha Delta. Okay, Yankee Victor Alpha Delta, klar på Fox. Ja, first flight out of Herning, Skinnerholm, 1900, climbing to 3,500.
Oscar Alpha Delta, Roger. Climb into car up TMA is approved. QNH 1019. 1019 into the TMA. Oscar Alpha Delta. Flyve op til 1026, jeg forlader zonen syd for Bjerringbro og fortsætter til lokal flyveplads ved Lavbjerg. Oscar Yankee 1026, det er modtaget for el. Uniform November. Jeg kommer ikke ud af DMA'en her ved over Viborg i 3000 fod, flyver tilbage mod området Viborg. Uniform November, det er modtaget, du må skifte tilbage til Viborg. Okay, jeg kan sætte frekvens, Rider Uniform November. Uniform har placeret syd om Hvidebæk i 2000 fod, skifter til Stavning. Uniform, det er modtaget for el. Hej, Palle. Ja, det er det. God tur, Allan. Tak. Oscar Alpha Delta Cow. Echo. Motor glider 2 miles east of you, 1,000 feet, heading for Herning. Oscar Alpha Delta, jeg er i 2500 nu og cirkulerer rundt om her. Jeg holder øje med motorgliderne. Det er forstået. Har du mode Charlie? Det har jeg desværre ikke i øjeblikket. Det er meningen, at det skulle virke, men jeg kan altså ikke køre den i øjeblikket. Jeg skulle bare 7000. Jeg håber, du kan se den. Ja, vi kan godt se det, men højden viser bare 4 spørgsmålstegn, så det passer godt nok. Ja, der må være et eller andet, der skal ses på det.
Yankee 9440. Jeg ligger på skifter til Fælling. 9440, det er modtaget fejl. Og skal Alfa Delta, det ser ud til, at motorglideren er på jorden nu. Ja, jeg ser ham på jorden også, Alfa Delta. Alfa Delta, så har Herning lige tilmeldt svæveflyet. Ja, også Alfa Delta, det er forstået. Der blev også kun ganske få minutter yderligere, end jeg går ned i landfronten igen. Det er modtaget.
First, Oscar Alpha Delta, det sender nu er Fairman igen og skifter til han. Og Delta, det er modtaget for den. Nu. Vi har Sundsøen lige bag os nu, og vi er på vej over på hjørnet over til kontrolzonen til Karup. Og den der Experimental, han ligger nu syd for pladsen. Ja, han ligger lige over banen faktisk i 1300 fod og går på medvind. Og vil lave et par practice anflyvninger for at se, at det hele ser rigtig ud. Delta, ja, jeg ser dig nu. Det går så hurtigt med sådan en flyver. Ja, vist. Radio Oscar Yankee, Tango Bravo India. Bravo India, Herning, kom. Bravo India, den skærmflyveren, det er færdstur til Endelave. Bravo India, det er forstået. I øjeblikket har vi bane 27 i brug, og Karup QNH 1019. Ja, bane 27, og Bravo India. Bravo India, du må gerne tage græstaxivejen der, hvis du ved, så sparer du lidt tid. Tak for det, også Bravo India. Alpha Delta, vind nu, 180 grader, 2 knop. Alpha Delta. Kommer du ind til full stop landing, Alpha Delta? Nej, det bliver nok et par practice anflyvninger for lige at få billedet rigtigt. Forstår. Bravo India, trafikken er, ja, den er lige på en venstre base nu til 27, du burde kunne se den lige foran dig. Jeg venter til, han er passeret også Bravo India. Bravo India, klar til start. Bravo India, vind nu 190 grader, 2 knop. Bravo India, du var i luften 43 minutter over. Modtaget det også Bravo India. Trafikken der, den er nu på venstre medvind til 27. Med trafikken også Bravo India.
Alpha Delta, vi vil gerne vende banen til 09, så at vi matcher flyvemaskiner over på græsbanen. De skal til at have lidt svæveflyvetræk. Ja, men det er modtaget Alpha Delta. Jeg kommer forbi her for en anflyvning, og derefter går jeg rundt, og så sætter jeg op for en højere medvind til bane 09'er. Alle tider, tak. Radio Oscar Zulu Sierra. Zulu Sierra Herning. Jeg har lige trafik på en venstre base til bane 27. Bagefter så vender vi til 09-niveau. Det er i orden. Den der lille jetjager, der starter før. Hvad registrering har den? Han fløj til Andelaver, så han er jo på vej væk fra pladsen nu. Har du registreringen på ham? Oscar Yankee Tango Bravo India. Okay, tak. Oscar Alpha Delta. I øjeblikket er vindposen nærmest ved flyvepladsen 3 knop direkte vestlig vind. Oscar Alpha Delta, vil du copy på den? Kald det Herning Radio. Herning Radio. Vinden er i øjeblikket 2 knop fra vest. Hvad er det, der kalder? Det er Claus Stad, jeg står nede på forpladsen. Okay, tak. Ja, jeg skal bare vide, hvem det er, der snakker. Ja, vi har 09 i brug nu. Det er on. Herning Radio Oscar Zulu Sierra til udbane 09 græs starter. Zulu Sierra, vinden er fra syd 2 knop og Carb QNH 1019. Carb QNH 1019, tak skal du have, Oscar Zulu Sierra. Zulu Sierra, vinden er lidt varierende, og den kan gå over i vest, og den kan også gå over i nordøst, men hele tiden under 5 knop. Du må gerne have lidt mere styr på den vind, til vi kommer tilbage. Er det i orden? Vi skal en tur Silkeborg igen. Alpha Delta, nu har vi 200 grader 2 knop. Den er motorsørgflyv, den starter nu 9 græs. Ja, det må jeg. Herning Radio, Oscar Yankee Bravo Hotel India. Jeg skal bede om taxiinformationer til bane i brug. Hotel India Herning Radio. Ja, trafikken er, som du kan se, en landende fly 09'er. Herning Radio, jeg ser trafikken på bane 09'er. Oscar Yankee Bravo Hotel India. Alle sætter højre hånds til 09'er, Carb QNH 1019. Højre hånds til bane 09'er og Carb QNH 1019. Bravo Hotel India. Herning Radio Oscar Zulu Sierra starter nu bane 09 græs. Zulu Sierra, vinden omkring syd og 2 knop. Skal Alpha Delta, kommer du ind på forpladsen nu? Ja, jeg kører ned til hangaren igen. Forstået. Oscar Hotel India, den der experimental, han skal lige ind ad taxivejen, og så er det frit. Holder position og kører ud til venteposition bagefter. Herning Radio Oscar Zulu Sierra forlader og skifter til Karup. Zulu Sierra, det er forstået. Carb Approach
120,425. 120,425, tak skal du have. Oscar Zulu Sierra. Ja, men det er lidt noget alternativ i sådan en kamp, det kan jeg godt sige. Nej, det er ikke det, den frosne med. Det er værd med at komme ned. Er det det? Nej. Er det lidt dårligt? Man kan ikke se så meget. Man kan overhovedet ikke se noget som helst. Nej. Jeg skal bare lige vide sådan i øjenkrogen, hvor banen. Altså man er nødt til at line op med banen, enten ved man kommer ned i en bue, eller ved man sideslipper, eller ved man flyver lidt hurtigt på vejen, så man pikker baneomgivelserne op. Så skal man ned imellem dem, der er et eller andet sted. Så der er bare ingenting at se lige ud. Ja, det er ikke noget at se. Når først man kommer ned på under 80 minutter, så ser man overhovedet ikke banen, så kan man måske lige se ud til horisonten. Ja, det er bedst i hvert fald lige at have noteret sig et par referencepunkter der.